Æble. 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 Have. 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 Lea. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Mus. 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 Løve. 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 Rev. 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 Kat. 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 Æble. Æble. Have. Have. Lea. Lea. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Mus. Mus. Løve. Løve. Rev. Rev. Kat. Kat. Kanin. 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 Frø. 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 Hest. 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 Vred. Vred. Vred.
Vred. Hun. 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 Dør. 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 Klasseværelse. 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 Stol. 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 Etage. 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 Kanin. Kanin. Frø. Frø. Hest. Hest. Vred. Vred. Hun. Hun. Ur. Ur. Dør. Dør. Klasseværelse. Klasseværelse. Stol. Stol. Etage. Etage. Lektie. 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 Bestil. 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 Ven. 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 Studerende. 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 Skrigebord. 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 Krit. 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 Blomst. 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 Lem. Lem.
Lehm. Lehm. Hånd. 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 Ansigt. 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 Lektie. Lektie. Bestil. Bestil. Ven. Ven. Studerende. Studerende. Skrivebord. Skrivebord. Kridt. Kridt. Blomst. Blomst. Lehm. Lehm. Hånd. Hånd. Ansigt. Ansigt. Øj. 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 Næse. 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 Mund. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Kylling. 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 Fisk. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Øj. Øj. Næse. Næse. Mund.
Mund. Fod. Fod. Hals. Hals. Mad. Mad. Kylling. Kylling. Fisk. Fisk. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Æg. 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 Kartoffel. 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 Slik. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Undskyld. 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 Brun. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Æg. Æg. Kartoffel. Kartoffel. Slik. Slik. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Undskyld. Undskyld. Brun. Brun. Vær godt. Vær godt.
Se. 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 Fortælle. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Komme. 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 Stå. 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 Sige. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Efterår. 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 Se. Se. Gå. Gå. Fortælle. Fortælle. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. Komme. Stå. Stå. Sige. Sige. Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Sæd. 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 Opkald. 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 Blæv. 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 Et hår. Et hår. Et
hår. Ben. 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 Købe. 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 Bage. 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 Terninger. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Koge. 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 Sæd. Sæd. Opkald. Opkald. Lave. Lave. Et hår. Ben. Ben. Købe. Købe. Bage. Bage. Terninger. Terninger. Vil have. Vil have. Koge. Koge. Løb. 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 Spille. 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 Skære. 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 Skrig. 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 Hoppe. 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 Syn. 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 Takke. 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 Have på. Have på.
Have på. Have på. Vente. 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 Fangst. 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 Løb. Løb. Spille. Spille. Skære. Skære. Skrig. Skrig. Hoppe. Hoppe. Syng. Syng. Takke. Takke. Have på. Have på. Vente. Vente. Fangst. Fangst. Overskyet. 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 Dans. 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 Vask. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Via. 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 Tegne. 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 Svømme. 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 Efter. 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 Ned. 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 Vær. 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 Overskyet. Overskyet. Dans. Dans. Vask.
Vask. Hold op. Hold op. Vær. Vær. Tegne. Tegne. Svømme. Svømme. Efter. Efter. Ned. Ned. Vær. Vær. Dø. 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 Flyve. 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 Lilla. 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 Ved. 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 Tidlig. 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 Bene. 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 Ud. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. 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 Dø. Dø. Flyve. Flyve. Lilla. Lilla. Ved. Ved. Tidlig. Tidlig. Bene. Bene. Ud. Ud. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. Direkte.
meget, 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 kold, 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 kold. Stor, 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 tør, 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 tør. Fuld, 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 godt, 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 godt. Igen, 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 igen. Til stede, til stede, til stede, til stede. Snavset, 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 snavset. Lille, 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 lille. Meget, meget, kold, kold, stor, stor, tør, tør. Fuld, fuld, godt, godt, igen, igen, til stede, til stede. Snavset, snavset, lille, lille, fedt nok, fedt nok, fedt nok, fedt nok. Purdy, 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 purdy. Dårlig, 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 dårlig. Alene, alene, alene,
Alene. Nu. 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 Ren. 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 Trist. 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 Sød. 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 Let. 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 Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. Hurtig. Dårlig. Dårlig. Alene. Alene. Nu. Nu. Ren. Ren. Trist. Trist. Sød. Sød. Let. Let. Kort. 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 Høj. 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 Bliv. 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 Hårdt. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. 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 Langsom. Langsom.
langsom langsom gul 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 færdig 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 kort kort høj høj bliv bliv hårdt hårdt ung ung bevæge sig bevæge sig lang lang langsom langsom gul gul færdig færdig hed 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 gammel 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 grøn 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 sort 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 grå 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 blå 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 farve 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 dyr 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 bryst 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 hed hed gammel gammel grøn
grøn, sort, sort, grå, grå, blå, blå, farve, farve, dyr, dyr, ged, ged, bryst, bryst, elefant, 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 slange, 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 delfin, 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 våd, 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 lav, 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 skulder, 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 tand, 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 knæ, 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 albu, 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 elefant, elefant, slange, slange, delfin, delfin, våd, våd, lav, lav, skulder, skulder, tand, tand, knæ, knæ, albue, albue,
to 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 tommelfinger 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 tilbage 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 mail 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 tandlæge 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 læge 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 arme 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 politimand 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 brandmand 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 bund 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 to to tommelfinger tommelfinger tilbage tilbage mail mail tandlæge tandlæge læge læge arme arme politimand politimand brandmand brandmand bund bund familie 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 farfar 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 bedstemor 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 forældre forældre forældre
Forældre. Mor. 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 For. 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 Unge. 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 Tante. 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 Søn. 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 Datter. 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 Familie. Familie. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Forældre. Forældre. Mor. Mor. For. For. Unge. Unge. Tante. Tante. Søn. Søn. Datter. Datter. Nevø. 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 Pinalhus. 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 Taske. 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 Saks. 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 Blyant. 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 Lineal. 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 Lim. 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 Morgenmad. Morgenmad.
Morgenmad. Morgenmad. Frokost. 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 Aftensmad. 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 Nevø. Nevø. Penalhus. Penalhus. Taske. Taske. Saks. Saks. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. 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 Plade. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Grøntsag. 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 Peber. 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 Svinekød. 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 Tøj. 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 Nederdel. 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 Jakke. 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 Køkken. Køkken. Plade. Plade. Gaffel.
Gaffel. Kniv. Kniv. Grøntsag. Grøntsag. Peber. Peber. Svinekød. Svinekød. Tøj. Tøj. Nederdel. Nederdel. Jakke. Jakke. Skjorte. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Dyrt. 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 Sokker. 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 Fodbold. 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 Cykel. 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 Sport. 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 Punkt. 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 Spørg. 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 Skjorte. Skjorte. Bukser. Bukser. Sko. Sko. Dyrt. Dyrt. Sokker. Sokker. Fodbold. Fodbold. Cykel. Cykel. Sport. Sport. Punkt. Punkt. Spørg. Spørg.
Læs. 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 Prøve. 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 Lagermad. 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 Forstå. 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 Skrive. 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 Tænke. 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 Tale. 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 Fylde. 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 Ros. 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 Ankomme. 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 Læs. Læs. Prøve. Prøve. Lagermad. Lagermad. Forstå. Forstå. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Tale. Tale. Fylde. Fylde. Ros. Ros. Ankomme. Ankomme. Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Drikke. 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 Underviser. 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 Tælle. Tælle. Tælle.
Tælle. Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Svar. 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 Lære. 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 Afslut. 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 Spise. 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 Hvile. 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 Lave om. Lave om. Drikke. Drikke. Underviser. Underviser. Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Svar. Svar. Lære. Lære. Afslut. Afslut. Spise. Spise. Hvile. Hvile. Betale. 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 Undersøgelse. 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 Bro. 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 Hukke. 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 Få. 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 Finde. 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 Kontakt. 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 Dyrke. Dyrke.
dyrke, dyrke, maling, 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 tage, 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 betale, betale, undersøgelse, undersøgelse, bro, bro, hugge, hugge, få, få, finde, finde, kontakt, kontakt, dyrke, dyrke, maling, maling, tage, tage, smil, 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 tur, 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 skubbe, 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 følge efter, følge efter, følge efter, følge efter, bekymre, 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 søn, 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 had, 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 undskyldning, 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 sælge, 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 låne, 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 smil, smil, tur, tur, skubbe,
Skubbe. Følge efter. Følge efter. Bekymre. Bekymre. Søvn. Søvn. Had. Had. Undskyldning. Undskyldning. Sælge. Sælge. Låne. Låne. Råbe. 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 Kærlighed. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. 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 Køer. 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 Dræbe. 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 Børste. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pause. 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 Inviter. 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 Råbe. Råbe. Kærlighed. Kærlighed. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. Trække. Køer. Køer. Dræbe. Dræbe. Børste. Børste. Gå glip af. Gå glip af. Pause. Pause. Inviter. Inviter.
Pluk. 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 Kontroller. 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 Passer. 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 Blæsende. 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 Post. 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 Grim. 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 Grine. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Blæse. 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 Besøg. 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 Pluk. Pluk. Kontroller. Kontroller. Passer. Passer. Blæsende. Blæsende. Post. Post. Grim. Grim. Grine. Grine. At vise. At vise. Blæse. Blæse. Besøg. Besøg. Sitte. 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 Sinde. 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 Ørn. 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 Sure. Sure. Sure.
sur, tyk, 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 et kors, et kors, et kors, et kors, sy, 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 thirsty, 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 begge, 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 baglæns, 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 sitte, sitte, sinde, sinde, ørn, ørn, sur, sur, tyk, tyk, et kors, et kors, sy, sy, thirsty, thirsty, begge, begge, baglæns, baglæns, svag, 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 rundt om, rundt om, rundt om, rundt om, stærk, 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 bag, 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 ret, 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 tynd, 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 sulten, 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 billig, billig,
Billig. Billig. Røg. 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 Lige. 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 Svag. Svag. Rundom. Rundom. Stærk. Stærk. Bag. Bag. Ret. Ret. Sulten. Sulten. Billig. Billig. Røg. Røg. Lige. Lige. Hul. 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 Låse. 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 Store. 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 Sammen. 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 Roman. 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 Før. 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 Fraværende. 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 Vund. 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 Sire. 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 Formue. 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 Hul. Hul. Låse. Låse. Store.
store sammen sammen roman roman før før fraværende fraværende grund grund sejr sejr formue formue trin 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 pa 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 sommerfugl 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 tårn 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 gifte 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 mod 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 bro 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 skat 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 i live i live i live i live rejse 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 trin trin pa pa sommerfugl sommerfugl tårn tårn gifte gifte mod mod bro bro skat skat i live i live rejse rejse
Vild. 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 Ært. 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 Hemmelighed. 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 Klar. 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 Jage. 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 Ligge. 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 Stolthed. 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 Bombe. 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 Måltid. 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 Glæde. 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 Vild. Vild. Ært. Ært. Hemmelighed. Hemmelighed. Klar. Klar. Jage. Jage. Ligge. Ligge. Stolthed. Stolthed. Bombe. Bombe. Måltid. Måltid. Glæde. Glæde. Chef. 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 Besked. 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 Blod. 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 Mønt. Mønt. Mønt.
Mønt. Kæmpestor. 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 Fængsel. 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 Scene. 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 Stemme. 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 Kyst. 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 Muskel. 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 Chef. Chef. Besked. Besked. Blod. Blod. Mønt. Mønt. Kæmpestor. Kæmpestor. Fængsel. Fængsel. Scene. Scene. Stemme. Stemme. Kyst. Kyst. Muskel. Muskel. Tidsplan. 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 Frisk. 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 Helt. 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 Vagt. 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 Hukommelse. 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 Dal. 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 Billede. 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 Efrygt. Efrygt.
Effrygt. Effrygt. Skov. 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 Eksamen. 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 Tidsplan. Tidsplan. Frisk. Frisk. Helt. Helt. Vagt. Vagt. Hukommelse. Hukommelse. Dal. Dal. Billede. Billede. Effrygt. Effrygt. Skov. Skov. Eksamen. Eksamen. Fabrik. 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 Kvinde. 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 Myg. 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 Indsamle. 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 Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Glente. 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 Knogle. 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 Kontanter. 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 Skal. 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 Hud. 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 Fabrik. Fabrik. Kvinde. Kvinde. Myg.
myg, indsamle, indsamle, helt vildt, helt vildt, glinte, glinte, knogle, knogle, kontanter, kontanter, skal, skal, hud, hud,